Hej YouTube, og velkommen til dansk Minecraft Let's Play. Jeg havde taget episode 2, men den blev så 16 minutter lang, så jeg kunne ikke få den uploadet, for jeg er ikke partner eller noget, og det er sådan lidt skidt. Så, men jeg var nede og få ting til den der, og så lavede jeg min kofarm færdig. Den er lige herude, I kan lige hurtigt se den. Der en kæmpe god farm, og så har jeg en lille farm dernede til hvede. Jeg fandt et par køer derovre, så, men vi skal have lavet en chance table og alt det der. Jeg ved, vi prøver at gøre det nu. Så nu nakker jeg bare en hel masse køer. Og jeg er blevet færdig med huset. Jeg giver jer lige en rundvisning her om lidt. Jeg skal bare lige have nakket nogle køer. Og jeg er selv ret tilfreds med det, men og jeg har husket til tid den her gang, så... det er en lille ko, den gider sgu dræbe. Hvor meget leder er det nu, man skal bruge 45 for at få et fuld chance table? Det tror jeg. Men i hvert fald så er jeg snart level 30, og så skal jeg enchant min diamond pickaxe. Så... Ej, hvor helvede. De små, de er så irriterende. Jeg har lige parret dem, før I kom. Så. Sådan der. Og så vil jeg nok også... Nå jo, og så fandt jeg også 3 diamanter, men ja. Jeg har ikke rigtig kunnet nå op til noget, så... Og der er nogle kris der, hvis jeg også skal lave krise. Men I kan lige se mit hus. Hvad har jeg den egentlig på? Sådan lige på normal. Fordi jeg tog den på peaceful lige 2 sekunder efter, fordi jeg lige skulle noget. Men det er mit hus, og jeg synes selv, det er rimelig nice. Og ja. Og hvis I har idéer til, hvad jeg kunne lave, så kan jeg skrive det her på væggen. Yep. Det her det er lige min gode chest, men der er ikke noget. Jeg lægger lige en diamond pickaxe i til, når jeg skal enchant. Men ja. Hvis I har forslag, eller hvis I bare spørger noget, så bare gør det. Får jeg selv til det? Tvinger jeg selv til det? Nej. Ja. Jeg laver lige det her. Og i den her, der tror jeg faktisk, jeg vil hule ud til det her hus. Så. Jeg tror, jeg vil hule ud ovenpå, for jeg skal have lavet sådan en fed trappe. Med lystræ og mørk, tror jeg. Hvad er det her? Vi skal sgu lige ned og brænde noget sten og sådan. Men jeg synes, det er rigtig nice det her. Yep. Lad os se. Sten, det brænder vi. Jeg skal bare lige... Sådan der. Og så tænker jeg lidt, at vi skal have nogle torches med op. Og vi skal lige hurtigt smide det ned. Tænker jeg lidt. Har jeg fucking ikke flere fakler? Nej, den brugte jeg sgu da på sidste episode. Der var jeg nede og lede efter obsidian og lava og alt muligt. Sådan der. Godt, lad os komme i nether. Så skal jeg helst ikke slå på det der mobs. Det er nok lidt dumt. Jeg har ikke været her endnu, så det bliver godt. Se, hvor lander jeg henne? Jeg lander... der er der noget til min by i hvert fald. Fuck, det lagger lidt. Det lagger meget her. Det er sgu da ikke sjovt. Nej, det er ikke særlig sjovt det her. Men jeg tror, det er et fint sted. Det lagger bare rimelig sygt. Shit. Vi skal bare lige hurtigt have noget af det her. Sådan der, det må være nok. Kæft, jeg skal bare hurtigt væk herfra, man. Det er et lortsted. Jeg tænker lidt på at tage noget af det der. Close der. Og nu lægger det ikke så meget. Men hvis I har idéer, så skriv det. Så vil jeg prøve at lave. Shit.
Der var lige en, der skrev på Skype. Jeg går lige på lidt forstyrret, så sådan der. Ja, og jeg går lige tilbage, for jeg skulle bare lige have noget en halv stak eller noget. Noget whack. Sådan der. Jeg tror altid, der er en eller anden diamant eller et eller andet den chest. Men vi så lige der sten, og så går vi så op og laver. Jeg ved ikke, jo, det skal være lystræ deroppe. Så skal lige have noget pirketræ med. Det gør lidt samlet en hel masse. I anden episode, og jeg samlede også lidt i tredje, meget let, men jeg tæller stadig. Og jeg ved ikke, lige hvad det der var. Og jeg har musik og lyd på. Jeg skruer lidt højere op for lyden. Og måske lidt længere ned for musikken. Jeg hører det rimelig højt. Nå. Så jeg tænker, hvis jeg nu lige laver noget af det der. Jeg tænker lidt, se sådan her. Og så skal der så gå sådan en slags trappe op til et eller andet sted. Men, ja. Først skal vi ud og nakke nogle slime, for jeg skal have lavet nogle pistons. Så. Det er jo dejligt. Men jeg er ikke en stor redstone-type. Men jeg er lidt god. Ikke så god igen. Så. I kan ikke lære noget af mig i hvert fald. Tror jeg ikke. Jo, hvis I slet ikke kan finde ud af at lave en piston dør, så kan I måske godt lære noget. Men ellers så kan I sgu nok ikke. Skal vi se. Yep. Nu har jeg snart optaget i, jeg tror omkring 7-8 minutter har jeg optaget. Men jeg er virkelig bare sikker på den her, for den skal ud, altså. Sådan der. Altså. Og jeg venter lige 3 med at gå. Yep, men har I spørgsmål eller et eller andet, bare stil dem i kommentarboksen, eller bare som privatbesked. Og, eller, ja, netop. Jeg svarer på dem inden for et par dage. Højst. Eller inden for et par timer eller minutter. Skråstreg sekunder. Ej. Jeg skal lige ned og have noget mere træ. Kraft, mand. Det går hurtigt. Men hvis jeg nogensinde bliver partner eller noget, det ved jeg sgu ikke lige, om jeg bliver. Det tror jeg faktisk ikke, men så vil jeg i hvert fald lave lange videoer. Men jeg bliver meget glad, hvis I gider subscribe eller like den her video. Det vil virkelig være dejligt. Det vil det. Se, altså bliver det sådan nogle her gange. Ikke? Oh my god, så den her pik er ikke snart død, så må jeg ned og lave en ny. Se, det gør sådan noget. Ja, det så skulle det rimelig nice ud. Nå. Men i hvert fald, så skal vi... Ej, så går den ud. Jeg tror lige, at jeg smutter ned og laver en. Og så stopper jeg den her episode lige om lidt. Men hvis jeg spørger... Altså, nu siger jeg det igen. Spørg mig om alt. Og hvis I vil være med på nogle videoer, så må jeg godt det. Og hvis jeg har nogle server, jeg kan komme ind og spille lidt på og optage der, så skriv dem til en privat besked. Det må jeg godt. Det må jeg sgu gerne.
Sådan der er det. Wow. Der ligger sgu meget. Men ja. Jeg tror lige, jeg går op ovenpå, og så stopper vi der. Jeg skal bare lige have lavet det her sidste, og så... Ja. Min seng kommer nok måske til at stå derinde. Det ved jeg ikke. Nå, men... Jeg tror ikke, vi gør det her. Gerne lige være færdig med loftet i hvert fald. Det synes jeg gerne noget særlig meget. Altså, men... Jeg skal nok prøve at få en charge fuld, og så når jeg er level 30, så skal jeg nok lave op til. Shit. Nå. Kæft, jeg kommer til at bruge meget træ. Men jeg når nok at lave noget, fordi jeg synes faktisk, det her map, det er rimelig fint. Men jeg går udenfor, og så siger vi farvel. Jeg skal bare lige udenfor, og så kan I se klippen derude. Så går jeg lige herop. Jeg synes, det her, det er nok en af de bedste steder, man kan stå og se på det. Jeg synes, prøv at se her. Det ser sgu da skide nice ud. Jeg er i hvert fald meget tilfreds med det. Jeg går lige om på den anden side, for jeg har noget tid nu. Den er omkring 12 minutter nu, så... Jeg synes virkelig, det er bare nice. Altså... Ja. Kræfter med de her træer, skal jeg få fældet. Jeg tænker, prøv at se. Jeg laver sådan en trappe, og så skal der være klasse der, og så skal jeg have et eller andet herud til det der bjerg. Men det er senere historie. Hej hej.